Hej, jeg har valgt at starte på den her kanal, som der hedder Jimmy TV. Og nu er der en, der vil stille mig nogle spørgsmål. Hvad hedder du? Jimmy, Hvor mange år er du? 12, Hvor kommer du fra? Thailand og Danmark. Hvad er din livret? Det ved jeg ikke. Hvad er din yndlingsslik? Det ved jeg heller ikke. Hvad er din yndlingsspiseting? Mad, Okay. hvis man kan sige det. Hvorfor har du valgt at starte den her YouTube-kanal? Fordi jeg kedede mig så meget. Okay. Så kan du godt lide fodbold? Ja. Hvad er dit yndlingshold? Real. Hvem er din yndlingsspiller? For Real? Ronaldo. Men Messi er for Barca. Okay. Nå, men det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og husk at subscribe Æggehoved TV